Åh, sukker. Hvad fanden skete der? Hvad? Hvad? Okay, der var lige en mod, der fuckede op her for mig. Jeg ved ikke lige, hvorfor den gjorde det. Okay, der sker simpelthen for meget lige nu på min computer, så den kan følge med. Jeg tror også, jeg er gået uden for banen, den normale banes rækkevidde. Lad os se. Kan vi finde nogle andre svampe et sted? Oh, der er græskar. Det tager vi med. Det kan vi altid bruge. Lad os se. Det kunne jo være, at der måske er nogle byer herude. Og det er sgu den samme, ikke? Mod øst. Jeg ved jo ikke, hvad fucking øst er her. Og hvis jeg trykker her, hvad så? Okay, så det er den forkerte vej. Det er den her vej, nemlig. Okay. Jeg vil bare lige se. Tjekke her. Nej, der er ikke noget uvar. Nå, lad os bare komme tilbage, altså. Jeg har en masse ressourcer, som bare skal afleveres nu. Med det samme. Uden en computer lækker. Ej, hvor ser det godt nok nice ud. Jeg elsker. Det er bare noget, jeg elsker ved den nye opdatering, ja. De her med, at de har raviner. Der har været en endermand der, kan jeg se. Nu, altså ravineren her. Der er ikke også, det ser så nice ud. Det her med, at landskabet kan forme sig så flot. Det er simpelthen lækkert. Nå, lige så prøv at se, hvor langt er vi nu. 117? What the? Men jeg troede sgu, at det gik den rigtige vej. Lad være med at lagge computer. Hvad har jeg gjort dig? Hvad har jeg gjort dig? Prøv lige to sekunder. Jeg havde sat den til short, så. Det er tiny. Okay, så går vi all in. Så må vi jo prøve at se, om den gider. Nej, den er stadig langsom. Fucking hell, mand. Jeg hader det her lige nu. Jeg skal tjekke det på et tidspunkt. Så. Sorry guys, at den er så buggy lige nu. Altså, men det bliver bedre. Bare roligt, det bliver bedre. Hvad vil jeg? Jo. 132. Fucking, hvad fanden sker der her? Okay. Kan vi nærme os. Ja. Jeg skal den her vej så. Okay. 101. Okay. Ja, så er vi på ret vej nu. Det er noget af en skov, det her i hvert fald. Jeg tror, det var noget af det sted, jeg spawnede. Fucking, jeg er... Ej, det kan da ikke passe, at min... Førhen så har jeg altså ikke oplevet, at den har været så bugget. Eller den har været så laggy. Det har jeg virkelig. Jeg synes godt nok, det er underligt, det her. Jeg synes godt nok, det er meget, meget underligt. Fordi jeg skal bare lige tjekke noget hurtigt. Bare lige for at se. Det er så det, der er underligt ved det, ikke også? Det er, at jeg kan lige tjekke min CPU-kraft her, ikke også? Jeg bruger ikke mere end 20%. Men det lægger bare stadig voldsomt meget. Det kan simpelthen være, fordi at der er så mange ting i den her mod her, ikke også, der ligesom skal loades, så kan computeren simpelthen ikke følge med. Så. Men ja, vi må bære over med det. Lad os se. Er der noget spændende herovre? Der er sand. Og der er græs. Og lidt af hvert. Ingen af det egentlig, jeg skal bruge til noget. Ej, jeg vil gerne lige have fundet en svamp mere. Kæft, det lækker nu også, altså. Okay, vi vender lige hurtigt tilbage igen om et øjeblik. Okay, vi er tilbage igen. Ja, det bliver sgu ikke meget bedre. Så. Ja. Oh. Der er så mange af de her huler her, sådan lige umiddelbart. Skal lige se hurtigt, om der ikke lige kunne være en svamp til mig. Efter det blev mørkt lige pludselig. Nej tak. Nej, det går vi sgu ikke. Det gør vi sgu ikke, nej. Lad nu være.
damage. Nå. Jeg kan ikke umiddelbart lige finde noget. Fucking hell, altså. Hvorfor skal... Jeg har ikke lyst til det der lige nu. Det er fordi, jeg har en anden mod kørende. Jeg har computeren en. Det var egentlig bare for at teste den, for at se det. Som I ved, der er det her Strongholds her. Med 1,9. Eller det med her med Adventure her. Og så var der lige en mods, man kunne finde. Man kunne bruge til at finde de her Strongholds her. Og det var egentlig bare for os at se, hvad det er. Hvad det er for nogen. Det er ikke noget, jeg vil bare... Jeg ved ikke helt, om jeg gider at lave nogen op. Jo. Hvis jeg får tid til det, så laver vi en optagelse med det. Og så finder vi et stronghold, og så kan I se, hvordan det ser ud. Det kan godt være, at jeg bare gør det på den her serie her. Det kan være, at der er nogle af de der ting der, der er i det lige der, det kan bruges. 100... Hvad? Har jeg nu gået for langt? Hvad fanden? My god, altså. Jeg synes lige, at jeg var tæt på det nu. Og så er jeg bare gået for langt. Fucking. Ja. Yeah. Nå, men så nok herover er sådan. Det er herover ved vandet af. Den var. Kan jeg overleve det her? Nej. Sådan. Ej, fuck. Så det er herover. Sydøst. Sydvest stod der, måske. Så det er herover, altså. God, man, jeg regner ikke med, at jeg skal bruge den her så off. Det. Der er en zombie også ved næste. Eller så ved det ender, man. Der er noget her lige nu. Lige nede nu. I to skoene. Lige så ved det. Hvad fanden er det? Et eller andet her. Jeg kan høre det. Det er mega tæt på. Det her i nærheden, men jeg har jo ikke nogen fakler. Jeg glemmer hele tiden, at jeg ikke har nogen fakler. Jeg gider ikke til at bruge tid på det. Og nu skal jeg så også tilbage igen, fordi nu begynder det her så blive mørkt. Må se. Går jeg i den rigtige retning nu? Nej, det gør jeg ikke. Den der vej. Ja, her var det. Godt så det er heroppe, det var deroppe det var. Ej, jeg synes jeg godt, at jeg kan se noget nu. Af bygningen og så videre. Der blev hurtigt mørkt der. Ja, her var det. Jeg undskyld, hvis I ikke lige kan se det, men jeg ændrede lige i nogle indstillinger med lysmæssigt. Wow. Fuck, så hopper den bare ud over. Lol. Jeg ændrede i nogle lysindstillinger, for ligesom at... Kunne være, at det hjalp noget. Godt være lige... Nej, jeg skal lige indenfor. Først inden jeg dør her. Sådan der. Det var godt. Se, hvad er det i gang med nu? En... Mufarm, vil jeg sige. Nej, men en... Hvad hedder det? Kofarm. Okay. Og så er det stadig i gang. Men nej, det er noget andet. Og det er det samme. Ja. Det er rigtigt. Godt nok. Men det mangler de mange stykker træ til. Okay. Aha. Hvad var jeg tænkt? Jo, jeg vil lige... ændre her. Måske bare lige sætte den til 50%. Bare se, det bliver lidt mere lysligt, i hvert fald det kan man allerede opleve nu. Det er sgu da noget nyt. Det er den opgradering, der er kommet til huset. Og det er jo fucking nice. Det skal I se, hvad det er for noget her. Hvad? Det ser jo fucking nice ud. Er noget, vi har givet sig? Eller er det bare... rent sjovt. Så er zombie også. Okay, fedt. Det ser mega nice ud. Det er jo lækkert. Altid tænk på sådan, hvis nu kommer en endermand lige pludselig, og så tager døren. Hvad sker så? Så kan monster komme ind og så videre. Hvad er chancen også? Det er faktisk lidt uhyggeligt at tænke på. Ja, jeg har et par gange
set dig. Nå, jeg skal se nu, så kan jeg blive lullet i søvn med musikken der. Mm. Nå, lad os se. Lad os se. Jeg har faktisk ikke kigget for mig selv egentlig. Jeg kan ikke tage det her, kan jeg det? Nej. Så jeg burde egentlig lave en kiste for mig selv. Har jeg noget, jeg kan sælge hende nu? Jeg har en sten. Ja, whatever. Det gør vi bare. Sådan der. Hvorfor? Selv herinde så lækker den. Hvad fanden sker der? Jeg forstår ingenting. Jeg forstår nada. Hvorfor skal den lække? Det gjorde den jo ikke før. Hvorfor lækker den så meget? Kan du svare mig på det? Og nu lækker den ikke. Oh my god, jeg forstår. Og nu lækker den. Mit hoved kan ikke klare det her lige nu. At det lækker sådan, at det går frem og tilbage. Bla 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 bla. Det er sgu da utroligt, altså. Åh, jeg har en spand. Okay. Kom nu. Ej, hvor irriterende. Ja. Hvad skal jeg åbenbart gøre nu? Nu skal jeg ned ud med efter noget træ, faktisk. Fordi jeg skal have lavet en kiste til mig selv. Hvis min computer vil være med at lægge så meget. Oh my god, det er altså godt nok voldsomt. Jeg glæder mig til at få det om til computeren. Ej, det bliver godt nok godt, det gør. Det er sådan, jeg får det opgraderet til 8 gigabyte RAM. Det er nok ikke sandt mange. Der er nok nogen, der vil sige, noob man. Nej, fuck. Jeg skal bare have sådan, jeg kan kunne optage og spille på samme tid, uden der er lag. Så. Og så er det tørstet der. Ej, my god. Lad os på den anden så. Sådan der. Hvorfor kører du til imod mig, computer? Hvorfor?